Mit navn er Astrid Erdal, og jeg er ny her på Kildevæld, og jeg skal være jeres nye danselærer og dansekoreograf. Jeg er 20 år gammel og har undervist i 4 år og har danset 13 år. Jeg underviser i hiphop og afrovibes, og jeg har en stor interesse for freestyle. Jeg har boet i London, hvor jeg har haft stort kendskab til forskellige stilarter, og det glæder mig rigtig meget til at vise dig. Du kan vælge mellem mindst 6 forskellige ugentlige dansehold i forskellige stilarter. Og hvis du går i 10. klasse, så kan du få en hel formiddag med bare ren dans. Vi vil tilbyde niveauopdelt hold, både til dig, som er professionel og nybegynder. I alle kan være med. Vil du give dig selv en udfordring og udvikle dig som danser, så ses vi på Kildevæld.